Noget nede i varmen. Yes, med vinglets på. Og det går ikke, så ødelægger man linsen. Men så er det altså også bare, når vi har filmet den. Jeg har begyndt. Med vinglets på, far. Ja. Han står og vi vinker til ham. Så Jonas. Så vinker vi til ham. Det var sej, hva'?